Og I er klar til at komme tilbage igen på 1, på 2, øjnene op på 3. Sådan der, lige præcis. Det var da en interessant en, du har der i dag, Frederikke. Er du klar til løbet? Mm. Ja. Hvad er det for en, du har taget med? Det er min giraf. Det er din giraf? Ja. Det er selvfølgelig et godt valg, når man skal løbe stærkt. Hvad er det nu, din giraf, den kalder det? Den har sådan lidt, jeg ved godt, det, konkurrenterne lytter ikke også, men hvad er det nu, der er lidt specielt med din giraf? Den har lang ben. Den har lang ben. Og så kan den selvfølgelig løbe hurtigere. Mm. Ja. Ja, fantastisk. Ja. Pøj, så prøv lige. Du ser sådan lidt skuffet ud. Hvad er det for en, du sidder på i dag? Jeg har valgt at tage med den. Kamel. En kamel? Hvorfor lige en kamel? Den er rar at sidde på. Den er rar at sidde på? Går behageligt. Ja, okay, så det kan man... Ja, tænker du, der er en chance mod en giraf? Ja. Ja, jamen det er super. Jamen det vil pøj til dig også. Du har simpelthen valgt at tage galophesten med, eller hvad? Næsehorn. Et næsehorn? Ja. Det ved jeg ikke helt, hvordan jeg tog fejl af de to ting, men et næsehorn. Fantastisk. Hvad tænker du, der er den største styrke ved dit næsehorn? Den hopper. Den hopper? Så det er fordi, du har dit hoppende næsehorn med. Fantastisk. Det vil jeg glæde mig. Pøj, held og lykke med det. Det vil jeg glæde mig til at se. Du har simpelthen valgt at tage en snegl med. Nej. Nej? Min ged. Min ged? Mm. Så du har geden med? Ja. Ja? Det er selvfølgelig et meget lille dyr i forhold til giraffen. Tænker du, du har en chance? Den har horn. Den har horn. Men ikke på næsen? Nej. Nej, okay, jamen sådan er det. Jeg ser, hvad med dig? Hvad har du taget med her? Hø? Enhjørning. Enhjørning? Ja, de er sjældne, det kan jeg godt se. Ja. Ja, det må du passe på, fordi det kan da godt være nogen, der kan finde på at stjæle bagefter. Ja. Ja, ja. Så den skal du passe godt på, pøj i løbet. Hvad har du taget med her i dag? Jamen, jeg har faktisk også taget en kamel med. Du har også taget en kamel ja, med? Ja, jeg vidste ikke, at du også havde en kamel med. Men min, den er aerodynamisk. En aerodynamisk kamel? Ja. Ja? Fedt. Og pøj til dig også, Kim. Hvad har du taget med her i dag? Det er måske dig, der er dommeren i virkeligheden. Hvad har du taget med for et dyr her? Jeg har ikke noget dyr med. Du har ikke noget dyr? Så er du gået forkert. Hvad med dig? Hvad er det for et dyr, du sidder med her? En hest. En hest? Godt valg. Tænker du, der er en chance på din hest med alle de her vilde dyr? Ja. Ja? Du vil se. Hvad tror du, der er den bedste styrke ved lige netop din hest? Den kan hoppe højt. Den kan hoppe højt. Så lidt ligesom næsehornet. Ja, det bliver en spændende dyst. Se, om et øjeblik, så kan vi have gang i det her fantastiske vedløb. Så I kan godt se, at jeg er klar i stolene, klar til at galopere herudad. Så tager vi nemlig et øjeblik, når du tæller jeg ned til fra 1, 2, 3, så starter løbet, og så er det bare med at piske afsted derude og i fuld galop. En gang imellem, så tager vi lige og sætter farten ned i slow motion, hvor det hele det kører stille og roligt, fordi så kan seerne bedre følge med. Men indtil videre, der har vi bare de her vilde dyr, man rider på. Er I klar på den? Vi starter løbet på 1, på 2, på 3, bare fuld galop ud over stepperne der, hvordan det hele bare går. Hvordan man kan se, at alle de der dyr, de lægger sig foran, hvordan giraffen, der lægger sig foran, hvordan det sorte bare hopper stadig derud af. Enhjørningen, der lægger sig godt i spidsen. Det er helt fantastisk. Det er et kæmpe stort løb. Og hvordan vi lige med et øjeblik bare trykker på slow motion, hvor det hele kører stille og roligt. Indtil vi kommer op i den der hurtige fart igen, hvor det hele bare galopperer derud af. Den der, hvor den var helt vejen ud. Helt vejen ud, indtil vi når hen til mållinjen. Den der, hvor vi en gang for alle bare når til mållinjen. Stort tillykke, det må være et målfoto finish det her. Lige præcis sådan. Lige præcis. Kommer ind over. Det var et hæftigt løb, det der. Ja, sådan. Hold nu fast, mand. Når vi når hen nu her. Nu venter vi lige på målfotoet, men hvordan tænker du har placeret dig her? Jamen, nu har min giraf jo en rigtig lang hals, og den løber jo sådan her. Ja. Så jeg er jo først. Ja. Så du er først med giraffen. Ja, selvfølgelig er du det. Vi må vente og se på det må vi se. Hvordan gik det med kamelen, den første kamel herovre? Tror du, den har klaret her? Den er måske ikke helt så aerodynamisk som den anden, eller hvordan? Nej. Nej. Hvordan gik det, synes du? Det var en god tur. Altså, jeg sad godt. Ja. Det var meget sådan roligt. Ja. Men placeringsmæssigt måske ikke... Fjerdeplads måske. Fjerdeplads. Ja, det ved man aldrig. Hvordan tænker du, det gik for dig? Jeg er super god. Ja. Det er også det vigtige løb. Ja. Tænker du, at du er inden for giraffen, eller? Ja. Ja? Ja. Jamen, det er fordi, der var godt spring i det der næsehorn. Ja. Godt set. Laver nogle ordentlige huller, at det sådan lander i virkeligheden. Ja? Ja. Ja, det er super. Hvad gik det med enhjørningen, tænker du? Langt foran. Du kunne dreje på den deroppe. Nå! Så gik det bare endnu stærkere? Ja. Ja? Fedt. Så. Jamen, så vrider man på hornene, så fiser man bare afsted. Ja. Kan det passe, at jeg så sådan en streg regnbue ud bag til?
Ja. Ja, ja, det tænkte jeg nok. Jamen det synes jeg måske er spændende her. Vi må vente og se på målfotoet. Hvordan gik det med geden, synes du? Godt. Ja. Den tog benene på giraffen. Ja. Det synes jeg ikke, du skal sige så højt, så tror jeg måske, hun kan blive lidt... Det var, den stak fra hende. Ja, ja. Hvad med din kamel her? Jamen, nu? Som jeg så det, så var jeg langt foran alle andre. Ja, selvfølgelig var du det. Så, hvordan oplevede du alt det her? Jeg tænker lige... Altså, det er jo fedt, at jeg er dommer. Jeg kunne jo se stregen hele vejen. Du ser stregen hele vejen. Ja. Og dyrene, hvad tænker du, hvilken af dyrene, der kom først her? Hvad var der mest særligt? Hvad siger du? Næsehornet. Ja. Den der hoppende næsehorn, det er så faktisk sjovt, du synes jeg, at man, det var en interessant teknik. Så du, der var en, der faldt i hullet der bagved? Ja, jeg så det godt. Så du det? Ja, jeg så det godt. Synd på det. Det er simpelthen fedt. Ja. Men nu er det spændende at se her. Hvad med dig? Hvordan gik det med hesten? Vi styrtede. I styrtede? I hullet for næsehornet, eller? Ja, ej, hvor sjovt. Ja.